Ja, vi har nu forbedret vores kanon ved at have tætnet alle utæthederne, så vi kan komme op på et højere tryk. Før kunne vi kun komme op på 5 bar. Nu kan vi godt komme op på en 12 stykker. Fyr! Det virker sådan, at vi har en ventil her. En helt almindelig cykelventil. Som vi så pumper luft ind med vores fodpumpe herovre. Og det luft, det kommer så ind i de her to beholdere her og skaber et tryk. Og udløseren, det er en en gaslås. En gaskuglehane. En gaskuglehane, hvor vi så udløser. Ja, åbner for trykket. Ja. Vi har nu fået pumpet den op på omkring 13 bar. Og vi tror, den er klar til at blive affyret. 3, 2, 1, fyr! Kæft, den var lang. Fyr! Langt den var. Er den der? Ja, nu vil vi vise, hvor hårdt vi egentlig kan skyde ved at skyde en limefrugt igennem en spånplade. Hurtigt. Ja! Fedt! Zoom! Hvor er det vildt! Yeah! Prøv at komme bagpå. Fuck. Tre, to, en, fyr! Shit. Ja, nu har vi skudt forskellige skud med kartofler, lime, æbler, hvad der nu lige var her. Og vi finder ud af, at lime skød længst, og vi kom op på et tryk på lige omkring 14 bar. Og med den der skød vi 247,6 meter. Og det er vi godt tilfredse med. Ja.